Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag der skal vi altså lave en bestillerred. Den foran har bestilt, og vi starter på McDonald's, kører til Burger King, og derefter Sunset. Og jeg håber ikke, at vi bliver ruineret fuldstændig, og vi taber hele SU'en. Jeg håber, I kommer til at nyde den her video her. 100 likes, og vi laver en part 2. Vi er kommet til første destination nu, og det er McDonald's. Hej, hvad med til jer? Hej. Er det muligt at så bestille det, den bil foran har bestilt? Ja. Jamen det vil jeg gerne så. Okay, nu sidder jeg bare fremme. Tak for det. Nemt. En Tesla. Ej. Det er sikkert en eller anden planteburger, de har købt. Hej. Hej. Yes. Vi er heldige. En hel måde. Vi er heldige, mand. 27. Så bliver vi ikke ruineret i dag. Det var bare en kaffe. Ja, selvfølgelig, tak. Hun skulle sagde ikke handle med os hende der. Hej. Hej. Jeg skal lige huske, I ikke må filme uden at spørge. Må vi ikke det? Nej. Okay, det beklager jeg. Ikke også? Så det skal slettes. Det er i orden. Det er i orden. Det er i orden. Tak. Okay, næste destination. Burger King. Og vi fik ikke lov til at filme sidste gang. I så det alligevel. Jeg håber ikke, at de siger noget den her gang, men nu må vi lige se. Velkommen til, hvad kan jeg gøre for dig? Hej. Jeg vil gerne bestille den, der var her sidst bestilt. Hvad siger du? Jeg vil gerne bestille den person, der var her sidst bestilt. Ja. Er det muligt? Ja. Det er super. Ja, tak. En crispy chicken, en cheeseburger. Ja. Jamen det er super. Så det. Yes, vi kører frem. Så bliver det 69 på nummer 2. Det er super, tak. Men for helvede, vi skal ikke høre det. Fuck. Vi skal ikke høre det. Videoen er ødelagt. Nå, fuck det. Jeg hørte det, som om hun bare sagde, at vi bare skulle køre frem. Ja, jeg tror. Så siger hun, skal I høre, hvad I skal have? Men for helvede. Crispy chicken, cheeseburger og 64. Yes, 64. tak for det. Tak for det. Tak I lige måde. Okay, så er der sgu mad. Let's go. Okay, når vi lige er færdige med det her, så kører vi hjem til mig, og så får I lige at se alt det, som vi har fået. Det der sker nu, det er, at vi kører på Sunset, som er sidste sted. Og vi er kun kommet af med omkring 100 kroner indtil videre. Så vi er ikke blevet ruineret endnu, men det kan vi da stadigvæk nå på Sunset. Okay, vi er på vej til Sunset nu. Der er 34 minutter, siger GPS'en, på grund af trafik. Og det ligger altså kun 7 km væk fra der, hvor vi er lige nu. Så det er... hvad gør man ikke for tuben? Vi er kommet til tredje og sidste destination, Sunset, efter 40 minutters kørsel på grund af trafik. Holy damn! Men vi er her endelig, og nu håber jeg, at man kan få lov til at filme det her shit her. Ellers så går jeg der helt amok. Fuck, han skal have meget. Hej, velkommen til Sunset, hvad kan jeg finde for dig? Hej, kan jeg bestille, hvad ham der lige var her før, han bestilte? Ja, det kan du tro. Perfekt, tak for det. Skal jeg bare køre frem? Ja, du kører bare frem. Det er super, tak. Fuck, de griner bare, altså. Ja. Du kan til at bruge 1000 kroner, eller hvad? Hele SU'en, den rører nu. Hele SU'en. Kortet, det bliver sgu afvist nu. Øj. Han hiver sgu guldkortet op. Nej, jeg håber det er okay, at vi lige filmer. Ja, det er okay. Ham før, han bestiller sig bare en kaffe, så jeg ved ikke, om vi kan have det ham før ham bestilt. Det kan vi også godt. Okay. Skal jeg bede om 256? Yes. Ja, men kan vi ikke banke med? Nej, det behøver vi ikke. Tak for det. Yes, tak. De giver sgu lov. Ej, det var lidt lidt høfligt, og så spørger vi mod filmen her. Sagde hun 700? Nej, 200 tror jeg. Det håber jeg. Hej. Tak for det. Tak for det. Så skal sås. Vi har så ventet i 12 minutter på vores mad nu. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, men et eller andet tyder på, at det ikke var 200, men 700 kroner det her. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke, hvad vi får. Men vi er begge to rimelig nervøse lige nu. Værsgo. Må jeg høre, hvad I filmer til?
Ja, det er til YouTube. Varmt. Ja. Tak for det. Lige måde. Hej. Ja. Hold da kæft. Okay, vi har så været inde og så hente alt vores mad nu, og McDonald's de får altså kæmpe minuspoint for deres lorte service. Men Sunset, de rammer altså toppen på det der, og giver en kvalitetsservice fra den anden verden. Nå, vi er kommet op i lejligheden nu, og vi vil finde maden frem, og så lige se hvad vi har fået. Og som jeg alle sammen så startede vi ud med at så bare få en lorte klam kaffe fra McDonald's, hvor de også var så sure, så den ryger sgu bare i skraldespanden, for der er ikke nogen af os, der drikker kaffe. Så var vi en tur på Burger King, og der fik vi fandme det her. Nuggets eller hvad? Hvad fuck hedder det der? Mozzarella sticks, tror jeg det hedder. Ja. Det er fucking ulækkert. Ja. Det skal jeg bare ikke bede om. Så fik vi en crispy chicken. Fuck hvor lækkert. Og en cheeseburger. Det er simpelthen hvad vi fik fra Burger King. Og det kom vi af med 82, tror jeg. Jeg tror vi kom af med 82 på Burger King for det. Så er vi kommet til Sunset. Og der har vi altså fået 2 poser her. Kæmpe service. Kæmpe god service. Og jeg tænker vi starter med en lille her. Okay, der er simpelthen, det er en børnemenu, tror jeg. Der er sådan en børneburger her. En cheeseburger. Ja. Ja, det skal jeg ikke bede om. Og så er der en bakke pomfritter derinde, den gider jeg ikke til at tage op. Så har vi den store pose her. Hold da kæft, hvad fuck er det? Okay, en sandwich. Den ser faktisk god ud. Den ser faktisk røvfrød ud. Hvad er det der i? Det er sådan noget. Ej, er det fisk? Eller hvad er det? Nej, er det skinke eller sådan noget? Hvad fuck er det? Skinke sandwich. Det skal jeg bare ikke bede om, men det er færdig. Burger. Så har vi en fritter igen. En Herford Banæs. Fuck hvor lækkert. Hold da kæft, mand. Der er så bare en, der skal hjem og smoke der. Og nogle fritter og dip. Det er det. Og sodavand. 2 sodavand, faktisk Kondi, og en Pepsi Max. Det er altså hvad vi fik for omkring 350 kroner på McDonald's, Burger King og Sunset. Og med det, så vil vi altså sige tusind tak fordi I har set med på den her video her. Jeg håber I har kunnet lide den. Og hvis den her video rammer 100 likes, så laver vi altså en part 2 i næste måned. Tusind tak fordi I har set med.